Hvad skal vi lave det til et par? Jeg ved det ikke. Vi kan jo ikke finde på noget for fanden. Det er altid sådan her, vi sidder. Vi kan aldrig finde på noget. Jeg får en idé. Hvad? Vi kunne klæde os rigtig grimme ud, ikke? Okay, det gør vi. Og så hopper vi rundt over det hele. Det er en god idé. Det gør vi. Vi klæder os ud. Ja, kom. Vi klæder os ud. Vi klæder os ud. Vi klæder os ud. Ej, prøv at høre. Det fungerer ikke. Nej, det fungerer ikke. Vi bliver nødt til at finde på noget andet. Sæt dig op. Kom så. Hvad skal vi lave? Jeg ved det ikke, men prøv at høre, det er overhovedet ikke sjovt. Vi laver en video. Ja, en video, hvor vi narrer folk til at tro, de snakker om deres liv. Ja. Og så i virkeligheden, så snakker vi om deres sexliv! Beskriv din første intime oplevelse med tre ord. Sjov. Interessant. Dejlig. Sjovt. Kreativt og udfoldende. Det mener du ikke. Det kan jeg ikke. Spændende, udfordrende og lærerig. Udfoldelse og kreativitet og sjov med lavet. Ja, okay. Lærerig og dejlig og interessant. Det er sådan spændende og uforudsigeligt især, tror jeg. Og ja, hyggeligt. Sjovt, spændende og nyt. Underholdende. Sjovt. Og det samme. Interessant. Shit. Shit, lort og pis. Tre seriøse ord. Sjovt, underholdende og spændende. Okay. Det er sjovt, og der er et fællesskab omkring, og man lærer mange ting. Sjov, og motiverende, og hyggelig. Hyggeligt, lærerigt og sjovt. Hvorfor er du optaget af dyresex? Jeg synes, det er en fed måde at ligesom, udtrykke sine følelser på, fordi at jeg elsker at gøre det. Altså sådan, ja, jeg elsker bare at gøre det også til hverdag. Ja, altså det er jo fordi, at jeg laver kunst. Fordi jeg har altid synes, det var interessant, og det er bare sjovt at kunne fjolle sammen med alle andre, uden at man bliver dømt. Fordi det interesserer mig, jeg er engageret i det, og jeg finder det fornøjeligt. Fordi jeg godt kan lide sammenholdet i det. Det har jeg aldrig rigtig prøvet før. Hvor lang tid har du sex ad gangen? Cirka 1,5-2 timer. Normalt har vi sådan en time til halvanden. Altså, så er det nogle timer. Sådan 3 timer eller sådan noget. Nu skal jeg tænke mig, om vi spiser 11:45, og så har vi en time igen 11:45. Det vil sige, at vi har... to timer i kvarter cirka. Nå no, nej, det er sådan 2 timer, tror jeg, cirka. Okay. Ja, det er 2,5 timer. Der er 1,5 time, og så er der efter 45 minutter, er der en pause. Det er cirka 1,5 til 2 timer. Ja, det er lidt variabelt fra gang til gang. Det er 3 timer som standard. Vi har 1,5 time. 1,5 time gangen. Nogle gange har vi 3 kvarter. 1,5 time, men om fredagen har vi teori, at det er kun 3 kvarter. Hvem vil du gerne være kærester med på skolen? Skal jeg sige navne? Lidt. Liv er min room, så ja. Nadia. Rosa. Nana. Karl. Astasar. Pernille. Rikke og Emma. De er rigtig søde.
være Liva. Ida, tror jeg. Magnus og Alexander. Lin og Vincent. Hvem har du sex med? Jeanette. Det er Jan, fordi han er min trivselslærer, og sådan, og fordi jeg elsker ham. Det er Mogens, og det er fordi han er min trivselslærer, og han er helt vildt sej. Gitte eller Lotte? Ej, det er svært. Jeanette. Ej, det er ubehageligt. Må jeg sige mere end en? Jeanette. Lone. Det er Bitten. Det er Jan, fordi Jan han er dejlig og sød og rar og sjov. Lotte. Jeanette, fordi hun er herlækker. Astrid, fordi jeg synes, hun er rigtig behjælpsom.